fanden laver du? Jo, jeg er bare ved at vaske min kugle. Oh. Se. Ja, de er selvfølgelig ved at gøre banen klar til Lotte Christian. Tjek, grin af mig. Jeg kunne altså det her engang. Jeg kan godt lide, at jeg er ved at smadre golfbanen, mens ham, der passer på golfbanen, er her. Det her, det kommer enten til at gå virkelig godt, eller virkelig skidt. Skidt. Oh shit. Yep, skidt. Har du glemt din brille? Så langt er der fandme heller ikke væk. Ja, det bliver en lang dag. Ja, så lort, jeg spiller, ja. Så bliver det fandme en lang dag. Hvorfor lå jeg alle de gamle mennesker bagved gå først? Jeg kommer aldrig levende igennem den her rundt. Nu håber jeg sgu ikke, de kigger derovre. Er I klar til at se et mesterslag? Ja, det var sådan noget lort, det der. Åh, prøv at se den her dejlige strand. Er du seriøst? Åh, oh, for hundre. Oh my god. Prøv lige at se, hvor vi skal over. Nej, er det ikke spændende? Tror du, jeg kan komme over? Nej. Oh yeah. Se nu der, det var på grund af dig. Jeg finder sgu da aldrig min bold derinde. Og der er garanteret også bier derinde. Åh nej. Jeg fandt den desværre. Jeg håber ikke, jeg synker ned i vandet. Hvorfor? Oh my god, hvad laver jeg med mit liv? Wow. Der elsker dig. Jeg savner dig. Hej. Kan vi måske komme videre nu? Jeg kan ikke spille ordentligt. Du får mig til at grine for meget. Det er ikke første gang, Christian. Siger du, jeg spiller lort hele tiden? Sig mig, er du på min side, eller hvad? Nej, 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 nej. Er du fuld? Give me five. Ja. Jeg vil lige have min hand. Den er altså ikke giftig. Nå, der er en rumpe. Åh, gå i hullet. Åh, oh, ved du hvad? Så er der fast, så er der fast, så er der fast. Hvor er du hen? High five. Så der, ah! Der er bold. Der. Nej, her. Her, her. Der er bold. Oh. Nej, den bold. Den bold. Din idiot. Christian, hør efter det, jeg snakker bare. Hold kæft, den bold. Jeg kommer fandme aldrig derop. Det var sgu da et godt slag. Jamen, hvor er den? Den bold der. For en gang skyld, der ligner det, jeg er god til noget. Og du får mig bare ikke til at grine. Jamen tak, Christian. Hvad nu med her? Hallo. Vil du godt se, lad være? Hallo. Hallo. Jeg gik lade med. Hej, ved du hvad, Christian? Jeg er klar til at fylde den her taske ud i den fucking sø derovre. Christian, kom igen, ja. Du kan jo gøre det her en skid bedre. Du skal altså stå på den anden vej om. Det kommer ikke til at gå godt, det her, drenge og piger. Hvordan fanden er det, du står, mand? Du skal ikke betale mig for den, jeg spiller. Christian, 12 år, jeg har spillet den der. Ja, men det glæder jeg mig til at se. Ja, den fløj der et par meter. Hvor er din bold hen? Ja, ja, ja. Må jeg lade i sandkassen? Ja, alle sammen, det var alt for den her vlog på RNC. Jeg håber virkelig, I er glade for, at min far er tilbage på kanalen. Det er jeg i hvert fald. Husk endelig at smide et like, hvis I gerne vil have mere af det her. Husk at dele med en ven og kommentere, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Ja, god sommer. Hvis man er bange for taler, så skal man nok ikke gøre ligesom mig. Tab sin ske ned til lærken, hvorved der kommer det der klang, man plejer at give, når man gerne vil holde en tale. Og når man allerede er nervøs på dagen, og man generelt bare generer og ikke rigtig har lyst til at snakke med nogen, så lyder det der lille som et kæmpe...